Den hedder PMK Pangsis, den lille jydehunge. Eller Call of Duty Advanced Warfare 1v1 PMK Pangsis, den lille jydehunge. Ej, Pelle. Jeg kalder ham for den lille jydehunge, og han hører også Justin Bieber musik, så det kan bare ikke blive mere forfærdeligt. Leo Turan måske. Turan han tror han er god til Call of Duty. Og han skulle der på 0,66. Hvornår? Nå ja, og så skulle du have hørt Fane Galf. Jeg har aldrig hørt nogen komme mere mokke end han gjorde den dag. Det var ærgerligt, at jeg ikke har fundet den der glit. Online. Jamen hallo, det er efter det, at han ikke har været online. Ja, men det er også det. Jeg tror, han fik psykose. Ham der Weed Lars, han kaldte ham bare for en psykosehung. Hvad? Weed Lars kaldte ham for psykosehung. Ham? Ja, han kaldte Fingal for en psykosehung. Nå, oh, det lød som om, at det var mig, han havde kaldt det til. Du er altså også en psykosehung. Okay. Du har lattergas-syndrom. Hvis der var noget, der hed det, så havde du det altså nok. For du griner hver gang, jeg siger noget. Nu er det der var med, ikke? Hvem? Der var en med, ikke? GUDLATO! Okay, han brændt. Hvem har du med, Thor? Thor. Jeg holder med Bahar. Bahar? Bahar? Hvem er det? Ja, det var ham der fra X-Fact. Sådan en bødning. Han er rigtig god. Jeg holder med City Boys, fordi de står og ja, Chris og Blackman oven på hovedet. Det var fucking nice! Vi er en sted med på banen, ja. Ja, ja. Op i Black, man. Op i Black, man. Op. Kom. Op. I Black, man. Det er sikkert også rigtig mange. Åh, ja, helt klart. Altså, Black, man, han får dem til at byde på. Black, man. Vi boller dig. Black, man. Fuck, jeg ved at score frisbak på midtbanen igen. Hørte I lige, hvor dum Line var? Hun sagde hende der Emilie, hun skulle vinde. Ej. Ja, det var underligt. Ja, hun sagde sådan, hvis du ikke vinder, så forstår jeg det. Det var sjovt, da hun gik amok, fordi der var en, der sungede godt, eller hun var sindssygt. Kan jeg ikke huske det, da hun hoppede rundt om sin stol? Nå jo, han der jækken. Han er ikke engang god. Han skal ud, han kommer fra Færøerne. Kan ikke bare blive der? Der kommer altid nogen fra Færøerne. Hold din kæft, du kan godt lide svensker. Det er sgu da skylder, der har været det der inde i København. Jamen, det er sgu da ikke svensker, jeg snakker. Ja, fuck. Jamen, du kan ikke sige noget til Færøer, hvis du... Nej, men det er fordi, de deltager altid. Jamen Færøer, de er danskere. De rører altid til finalen. Der var også engang, en, der vandt. Okay, det er faktisk ret underligt, de når til finalen. Hver gang. Og det lyder jo ikke godt. De er sgu da bedre end de andre nogle gange. Ikke i år, men der er nogle gange, hvor de har været bedre end de andre. Ja. Men i år, der er det altså virkelig en dårlig Færøer. Ja. Ej, Toto, ser du Danmark har talent. Hallo, hvorfor bliver ved med at spille uafgjort endnu? Hallo, så I ikke det der spasserbuk, der var med i sin navn? Hvem? Når ham der er spasser? Ja, ham der, det der ord med sådan en streg over... Ham der ligner Thor. Jo, han gør! Han ligner hun slet ikke. Jeg ligger lort på dit lår! Hvordan vidste du det? Nej, de scorer! Åh, mål! Så scorer den ene, og den anden får et mål ind. Får en mål.